Velkommen hos Danmarks bedst bedømte malerfirma, Malermester Mads Hansen. I 2021 vandt vi håndværkerprisen og har over 1400 positive anmeldelser. Udfylder du en tilbudsformular på vores hjemmeside mellem kl. 5 og 21, eller sender os en mail, så får du svar på din forespørgsel inden for 45 minutter. Alle ugens dage. Det er altid malermester Mads Hansen, som besvarer alle henvendelser. Vælger du os til din maleropgave, vælger du den rigtige maler første gang. Kontakt os for et uforpligtende og professionelt tilbud via vores hjemmeside www.maler-mas.dk eller via mail mester-malermas.dk.